Goddag, mit navn er Morten Spiegelhauer. Morten Spiegelhauer. Jeg er i dag taget ud i et fuldstændig tilfældigt indkøbscenter. Okay, det ligger Næstved, det er ligesom der bor, ikke også? Det hedder Fakta. Nå, der er allerede en. Hej, hey du der. Der er der en klamme ting. Nej. Ja, dig. Også klamme. Nej. Ja. Ja. Hvordan har du det derhjemme? Jeg har det rigtig fedt, altså. Hvor gammel er du? 63. Og du bor hjemme? Jeg er hos min far og mor. Det er næsten ikke til, hun er der. Bare fordi jeg har AIDS. Det ser hun også godt. Nej, hun gav mig. Ja. Nu vil jeg så prøve at finde en ny, fordi han slår eller jeg får ham lige væk. Så er han væk. Ny. Nå, der går en dame derovre. Hende står her. Der er der med de klamme bukser og... Ja, mig. Ja, Hvordan har du det med din liv på hjemmefronten? Jeg har det rigtig fint. Og lige kæft. Hvad? Du sagde bare, at jeg skulle snakke. Snakker du, når jeg taler? Okay. Gør du fast det? Ja. Ej, ved du hvad? Ved du Hold lige kæft. Ved du, danser med mig. Det er mig, der har indspillet den, ved du godt det? Ved du, den med mig. Det. Ja. Hvad fanden er der nogen, der skyder? Ja, nu går jeg så op til en tilfældig op på 3. sal og siger hej. Hvis jeg skyder. Nå, jeg skal lige snakke med hende der lidt privat. 2 sekunder. Sådan. Nu er vi af med hende. Hvad hedder det? Hvad er der nogen, der sagde hvad? Nå, jeg skal lige på Kina Grill.